Goddag, velkommen til Beats. Nej, what the fuck, velkommen til Kald Margrethe til Beats til mit headset. Det er fordi, at inde i mikrofonbaren i Fraps, der står der, så skulle jeg lige teste en rigtig mikrofon, så står der Tøl Beats mic. Derfor sagde jeg velkommen til Tøl Beats. Nå, men lige meget. Velkommen til Kald Margrethe. Og i dag, der er alle med for Kald Margrethe. Mig og Jonas. Hvor fanden har du henne? I'm a ghost. Ja, du er der. Nå, men jeg har fået en ny computer i dag, så jeg lagger ikke. Og det skulle lige testes, jo. Jeg kører godt nok på normal lige nu i render edition. Men det er også fordi, at jeg ikke kører 64-bit version af hvad det hedder, af Java. Så kan du lade være med at sætte den på far. Ja, det gør jeg heller ikke. Det har jeg oplevet, hvad der sker. Så kommer jeg bare til at lægge helt vildt. Ja, og så rører man ud flere gange mere. Så rører man mega mange gange ud af serverne og sådan noget. Eller ud af Minecraft. Og Minecraft er op med at fungere. Det er klart. Jeg laver sådan 9 på en bil. Jeg kan lige ned jeg har ikke engang fortalt, hvad vi skal. Nå, vi skal spille Minecraft Survival. Jeg kan godt lide at bage. Vi har prøvet det før, men der optaget vi fra min gamle PC, og det er sådan 5 år gammel en, og det laggede sådan. Og så droppede vi så det, fordi og plus min jeg synes det er godt til, for vi tager mega lang tid at uploade. Ja. Det tager bare ingen tid at rende det her. Din computer er 100, eller hans computer er god. Den har det hele. Nå, jeg går ned ad Nej, undskyld, lidt desert. Kan vi godt. Der er pyramider, som skal sige. Om vi går, fordi at vi skal lige se, om vi kan finde noget med os. Så vender vi med at hugge noget sten. Kom nu Emil, vi skal ud i ørkenen. Okay, jeg går ud i ørkenen. Oj, der er sugar canes! Jeg tager dem. Så skal det base! Okay, tag nogle sugar canes. Hvor er du henne? Ja, jeg er sådan ude i ørkenen. Hvad foregår du? Jeg 2 sekunder. Ja! Kan du bevæge Emil? Kommer om lidt. Vi sætter lige på pause. Nå, så er vi tilbage igen. Jeg ved ikke lige hvor Jonas han blev af, men han skal sikkert bage. Har han skrevet noget? Nej, han ikke. Men undskyld, jeg sagde ja lige før. Fuck nu det. Fuck, jeg skal have fundet noget mad. Pis. Og det kan være, at Jonas kommer tilbage. Hvis han ikke kommer tilbage, så ser vi ham nok i næste afsnit. Det er lige der, jeg finder ud af, man skal have timer på. Jeg tror, jeg går over noget græs. Det vil nok være bedst, fordi det er nok, der er mest mad. Kaktus! Således. Og jeg kan godt lide den nye lyde, hvor man går i sand. Er der bare ikke nogen plads nede i vandet? Det var noget mærkelig lyd. Og så skal vi ud og gå på græs. Kan du vide, hvordan det lyder? Kan ikke engang huske. Okay, det lyder sådan nogenlunde med samme. Nogenlunde samme. Går bare lige forbi nogle får. Det kan vi ikke bruge en skid til nu, men hvorfor nakkede jeg dem ikke? Nå, det er jo lige meget. Nej, hvor er det synd. Det er de klamme får. Det er jo service. Fuck, det er ikke godt det her.
Oh yeah. A sun temple. Nej. Jeg troede det var et sandtempel, så det bare sådan noget lort der. Okay, jeg tror jeg spiller, eller jo det gør jeg spiller på easy, eller vi gør, men han er her jo ikke lige nu. Jeg tror jeg vil lægge mig til at sove, eller lave det lille hytte her, så lægge mig til at sove, og så lade mig dø. Bare finde noget. Noget. Uld. Uld. Det var da nu satans pis. Oj, der er et får. Det kan vi godt bruge. Yep. Nej. It's a EXP. Nej. Så kommer noget uld, eller jeg smadrer dig. Nej, så bare gå lige tilbage igen. Kan vi lave et lille hus ud af det? Nå, jeg snakker lidt. Snakker ikke lidt, jeg snakker slet ikke. Men det må I altså undskylde. Hvad skete der lige der? Nå. Jeg sover langsomt. Nå, en sted inde på serveren. Sådan. Så kan det være satan. Du til noget? Det er et fede skrov. Kan du så dø? Fuck. Okay, bugged. What happening? Oj. Jeg undviger. Dø! Oh my god, it's lagging. Lad os bare se en død. Fuck, jeg er ikke selv tryg ved den står lige der. Okay. Ej, det gider jeg ikke. Det er, vi går ned og finder noget sten. Så har vi lige en mere af dem der.
Gå ind, flagermus. Vinder igen. Ja, nu kæft. Kender jeg det, når man bare hugger sten, ja? Så kommer der bare en masse sten. Fuck, jeg er dårlig. Nej. Forkert. 7, 8, 9, 10. Ja, så har vi fundet sten. Så trykker vi lige der, vi trykker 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 der. Now we walk away to find some food. And I shall also have 2, 3 mere. Two, 3 small. Take the crafting table and craft some stacks. På den, jeg skal lige have den der igen. Nej, bare lige lyst. Har aldrig set. Det kan være, det er noget nyt. Fordi jeg følger aldrig med nyhederne. Get den op. Sådan, så er vi klar til at kill nu. Måske skal vi også sætte den her med. Kan du vide, hvor langt den her episode egentlig bliver? Det kan godt være, at den er blevet kortet i 2 episoder. Det kan godt være, at det bliver episode 1 part 1 og episode part 2. En village. Hvor den smuk. Den der village, ikke? Den kommer vi tilbage til. Og den skal vi bo i. Og den er vi ved om næste episode af i Minecraft episoden kalder mig Grete. Se jer.